Jeg er her i en nomadelejr, hvor de har en mobil health clinic, altså et hospital faktisk, hvor de hjælper gravide kvinder og børn, og hvordan de nu skal plejes. Og snakke med den her utrolig venlige, søde, smukke, meget smukke kvinde på 26, som har 4 børn, som jeg selv har jo hjemme i Danmark. De kan klare sig på den måde med de midler, de får.